sige? Tina, har du noget, du gerne vil sige? Det er fedt. Tina, kom nu. Ja, så stak støv. Han fik ikke pakket mig. Så kommer man tilbage. Nej. Nej. Bare kom herop. Kom nu, Støve. Pisse koldt, mand. Så har vi set, du kommer her i løbet af kanten. Så kommer du ned til strandbordet. Det kommer ned til pikkonen. Jeg har et forslag. Tina, det her. Heroppe. Det er en kanelbamse, hun har i stedet. Ja, jeg har forslag. Har vi en stik? Jo. Har det også? Der er broren. Tina, det er der, det sker. Tina, det her. Ej, jeg synes, det er svært. Nu kommer der strikker. Tuskerne. Det er fandme voldtægt på åben gade. Ja, prøv at se det. Ja, prøv at se det. Nyd det, Tina. Det sker kun den ene gang. Så nyd det. I er fandme for dårlige. Glæd dig, Mia. Glæd dig ikke. Glæd dig ikke. Det er også ikke kommet endnu, Tina. Så du er her. Det er også det her. Glæd dig ikke. Stille. Tina, hvordan er der ved bagbundet? Det er fandme træls. Fandme. Øj, Mia. Det er Mia. Det er din skyld. Ej. Ligesom på absolutteren. Der blev fandme noget rød op i morgen. Vil du have den igen? Nej. Ja, hun tager ikke. Det var for varmt, jo. Nej, det var for bare. Du har hold på munden, Tina. Ja. Tina, jeg er ikke med. Tina, vil du have det tager ikke. Tak, Tina. Du er ej, du dufter helt dejligt. Jeg dufter dejligt. Det er til vafler. Du kan det sidste. Fiskefrej. Fiskefrej. Det er til Barcelutte. Nej. Ned i bausen, ned i bausen. Det er til vafler. Ej. Tillykke med på 25. Ja, tillykke. Lækker lille kanelsnegl. Vi ses derinde. Helvede, der er mere. Du får det selv ud af Du skulle sgu nok sådan. Ja.